Kan du ikke åbne dem, kan du altid printe dem. Episode 7. Squirtle. Vi skal bruge Polyterra Ice, Savannah Yellow, Army Brown, Sakura Pink, Lava Red, Cotton White og den nye Panchroma Charcoal Black. Og nu er det timelapse tid. Så fik den en tur med varmepistolen. Og ja, der er stadigvæk lidt småfejl og lidt klumperhister her. Men alt i alt et rigtig godt print. Tak fordi I så med.